nu har afsluttet en renoveringssag her i Løsning, en støttet sag, hvor Landsbyggefonden har bidraget med 8,8 millioner, og vi har så selv brugt cirka 2 millioner, og så har vi jo så taget noget af vores egne midler til at lave de øvrige arbejder. Sagen startede egentlig med, at man havde nogle badeforhold i afdelingen, som var så ringe, at man faktisk ikke kunne betragte som værende badeværelser, men kun toiletter. Og i den forbindelse søgte vi så Landsbyggefonden om støtte, og det lykkedes at få en sag igennem, som er kørt med meget pingpong frem og tilbage mellem Landsbyggefonden og afdelingen, og det er endt med et rigtig godt resultat med, at vi fik nogle flere ting med i sagen som et krav for Landsbyggefonden, men som de omvendt også har været bidrag positive med finansieringen af. Vi er rigtig glade for den her renoveringssag, fordi vores beboere er blevet rigtig glade, og det er jo blandt andet, fordi de får altan, og de har fået gennemlys i lejlighederne. Der er kommet helt ny klimaskærm på husene, for uden ved, at de har fået ny køkken og bade og samtlige overflader og installationer i lejlighederne. Så alt i alt super resultat. Alt er dejligt og nyt, og alt. Så får en ny altan, dejligt. Alt er dejligt. Og så har de fået gardiner op og blomster, har jeg fået